Da jeg var ung, så var jeg lyttede til forskellige mennesker på internettet. Jeg havde adgang til en mobiltelefon, jeg havde internet og YouTube og det hele. Jeg spildte på en måde mange år af mit liv ved at tage imod falsk vejledning. Det tog mig meget smerte og lidt af lidelse for min oplysning. Men jeg vil ikke have, at andre skal gå igennem det. Det er faktisk grunden til, at jeg starter denne YouTube-kanal, så jeg virkelig kan hjælpe åndelige søgere over hele verden med jeres rejse. Og jeg vil også ikke have, at du skal gå igennem det, jeg har været igennem. Du har ingen idé om, hvad jeg har været igennem for at opnå det. Så jeg vil poste videoer. Jeg ved, at dette er min første gang foran kameraet. Så hvis du har nogen tvivl, nogen spørgsmål, kan du skrive til mig. Du kan kontakte mig. Jeg vil gøre mit bedste for at hjælpe dig med det.